Jeg hedder Frank Ramskov. Jeg har været værge her ved Domkirken, og værgen var ham, der kigger efter, om kirken er i orden. Så jeg ligger og kravler, mens vi byggede for 100 millioner, med op og holde på spiren, når det stormer. Det har været simpelthen forrygende. Og så havde jeg jobbet at være kirkens repræsentant for under UNESCO. Vi er jo på UNESCO-listen. Der er kun 3 fænomener i Danmark. Der er Jellingestenene og Jellingehøjene, og så er der Kronborg, og så er der Domkirken. Og det betyder rent faktisk at være på verdensarvslisten. Det er det, verden skal arve efter dig og mig, og vores børn og børnebørn og oldebørn til verdens ende. Og så lover man i konceptet at holde det bygningsværk, som det var, da man kom på listen, i samme vedligeholdelsesmæssige stand og i samme kvalitet. Det vil sige, man må ikke begynde at sætte firkantede vinduer i stedet for de gotiske og hvad man ellers kunne finde på. Bygningsværket skal bevares, og det for at sikre, at der er noget, verden kan arve efter os alle sammen. Og der er 930 fænomener i hele verden på listen. Selvfølgelig pyramiderne og mange af de store ting, vi kender, er på listen. Og så har jeg haft forhandling med kongehuset ved kongelige begravelser, og specielt interessant var det, da kejserinde Dagmar. Ja, tak i lige måde. Da kejserinde Dagmar skulle genbegraves i Rusland, det tog 2 år at forhandle med russerne og med kongehuset og med ministerierne at få det koncept på plads. Så interessant har det været, men det røvede alt med tid, så jeg er glad for 3 år siden, at egentlig skulle beskæftige mig med det, jeg egentlig laver, så jeg også kunne tjene nogle penge, fordi det gav mange oplevelser, men kan ikke ret mange penge. Men sådan er livet jo. Oplevelserne husker man bedst, tror jeg. Så det var derfor, jeg gjorde det. Men vi skal så om lidt op på lofterne, og lofterne, de er jo så hen over hovedskibet her, og så har vi tværskibet hernede, og så har vi apsisen, det er rundingen til sidst med margretespiret på toppen. Det er dagens program, og når vi er så mange, tager det jo lidt tid op ad spindeltrapperne. Og så vil jeg introducere til jer, hvorfor at man skulle lave det hele igen. Kirken brændte jo i 1968, men så skulle man skifte det hele ud. Det var nogle mystik, hvorfor man skulle det. Og det jeg fortæller jer, hvorfor. Det er, når man laver teknologiske fejltagelser. Alt sammen er teknologiske fejltagelser, og det har kostet 100 millioner. Og det er det, vi har været igennem. Om kirken lige kort. Selve kirken, kroppen her, hovedskibet, tværskibet og sideskibet, 800 år gammel. Det er, hvad I ser her. Og så er der bygget nogle knaster på, det er så de kongelige kapeller. Det, der er fantastisk ved Domkirken, det er, at da man byggede den for 800 år siden, der kan I se, der er rundbuestil hernede, det er den romanske stil. 100 år efter, da man når her ned til, så er gotikken kommet, så der laver man spidsbuevinduer. Så hen over årene ændrer arkitekturen sig, og så tager man den ind og bygger så i den arkitektur. Og så der, hvor man... Goddag og velkommen. Trafikuheld på motorvejen, så ja, det kender vi. Det er hårdt, når det går ud over for. Men det, der så er fantastisk, det er, at så bliver den en kongelig gravplads, og så bygger man kapellerne på. Og den bygger man på i den stil, der huserer på det tidspunkt, hvor man bygger. Christian I's kapel, 1462. Det er Østersøgotik. Det er det, I finder i de pragtfulde Østersølande. Det er, den fornemste gotik overhovedet. Og det har vi der med glaserede teglsten og flotte, brede, store, spidse vinduer. Da det kapel var fyldt op, så kommer Christian IV til, og inden han dør, får han bygget sit kapel herover. Han starter på det allerede 1609, og han dør jo 1648. Så han skulle være sikker på, at hans eftermæle var i orden. Så
det betød meget dengang, at eftermælet var i orden. Næsten mere end livet, havde jeg sagt. Så kommer, da det var fyldt op, så kommer klassicistiske kapel over. Det var Frederik den 5. Og Frederik den 5. det er ham, der sidder på hesten inden ved Amalienborg Slotsplads, lige i midten. Og ham, der byggede Frederiksstaden, sagde ja tak til de 4 rokokoslotte, hvor dronningen bor nu, og hvor kronprinsen bor. Han ligger begravet herovre i en klassicistisk bygning, som er tegnet af den samme arkitekt, som tegnede Københavns Domkirke, Domhuset i København, det gamle inde på Nytorv, og Christiansborg Slotskirke. Det er vores hovedbygningsværker i klassicismen. Og så kommer i 1928 den bygning her. Det er Christian den 9., som er den opfører, og det bliver hans gravplads. Og det er historicismen, og det er den samme byggestil som Rådhuset i København og Københavns Hovedbanegård. Da den var fyldt op, var der desværre ikke mere plads rundt om kirken til at bygge kapeller til. Så laver man en arkitektkonkurrence, man laver faktisk 2 for at finde den rigtige løsning. Og løsningen blev en gravplads herude. Det er den 8-kantede bygning. Det er en gravplads, det er ikke noget kapel. Det er bare et gravsted med en høj mur. Der ligger Frederik 9. og dronning Ingrid. Der er plads til mindst 2 hold. Skal man mokke lidt, kan det godt blive 3 hold derude. Og vores gamle biskop, som jo hed Jan Lindhardt, han havde en dag nogle børn med fra 1. klasse, og de var rundt i kapellerne, og det var hundekoldt, opdagede de, da det kom udenfor. Vi stod herude ved det nye kapel, og så siger biskoppen, og her ligger vores dronnings mor og far. Så er der en lille dreng, der spørger, hvad skal dronningen ligge herude? Ja, det kan du tro, hun skal. Og det skal hun jo. Men det er jo tro, hun skal. Så siger han, den lille dreng, det må sørme være koldt. Fordi derude, der trækker det. Og ved I, hvad Jan Lindhardt, han kunne altså virkelig, der var noget, han var god til, så var det at svare. Der går lige præcis 3 sekunder, så svarer han den lille dreng, det kan jeg godt sige dig, det er fordi, man ikke må ryge i kirken. Fuldkommen skæv, ikke også? Jan Lindhardt, han slipper altid elegant ud over enhver forhindring med det talte ord og sådan. Men skæbnen ved, at hun har kapret vores egen dronning, det kapel, der var ledet herovre, det er bare møbelopbevaring i øjeblikket. Det fandt hun ud af. Yes, det lægger jeg billet ind på. Hun har fået det, og Bjørn Nørgaard, ham med gobelingerne, professoren ude i kunsten, han har tegnet en sarkofag, der simpelthen er et skud. Så det bliver flot. Man er ved at renovere kalkmalerierne. Man har lige fået de sidste penge. Det koster nemlig 1,5 million bare for at tegne kalkmalerierne. Der var en, der sagde til mig engang, det var da jeg talte om, det blev 100 millioner. Så sagde han, har du tjekket priserne over i Jylland? Så sagde jeg, nej, det har jeg ikke. Det er jo ikke Hjallerup Marked, det her. Så blev der helt stille. Så fik jeg ikke flere spørgsmål i den skuffe. Og det er det, kvalitet koster. Og skal man have trukket det op, så er det jo konservatorer inden fra Nationalmuseet, og de er jo godt uddannet, og de skal have en ordentlig løn. Og de tager sig tid til at lave det. Men det er sådan, det er. Det er, som det helt ser ud nu. Og lige kort her, når I kigger op i loftet, så kan I se, at der er 8 huller i hvert af vælterne. Det er jo de huller, man stak torv ned igennem. Et torv helt oven fra den anden side af vælten. Og så, når torvet var nået herned og 1 meter længere, så bandt man en jernstang på tværs på den anden side af vælten. Og så hernede, der havde man så en 2x2 meter lille platform med et spil i hver hjørne. Så satte man tårne med her, 4 mand op på den. Så fik de en kat med. Så fik de en spansk kat, spand med vand og en spand med nogle mørtel. Og så var de 4 mand, så kaldte de 3. Og så begyndte de at spille sig op. Der var jo udveksling på, så det kunne godt lade sig gøre. Når torve er så lange, så vil de slingre. Jo kortere det er, des mindre vil de slingre. Så
Så man kom slingertog ind i hver retning her. Når vi så var kommet op, så blev det bundet fast. Så at den her lille platform, det var roligt, som kunne arbejde hele dagen. Jeg tror, de havde fornødenhederne med derop. Mad og skulle de andet, hvad der ind af vinde som ud af tabet, skulle de nå at lide, så tror jeg også, de havde, så de kunne klare det. Fordi der er ordentligt tur ned igen og op igen. Men så skal det jo lige nævnes, det var før Arbejdstilsynet kom ind i billedet. Det går jo ikke i dag. Vi har lige fået kalke, og det kostede 15 millioner. Det var hele hovedskibet her. Det var sideskibet, det var kapellerne, og det var krypterne. 15 millioner. Jeg havde sådan en stillads, der fyldte herfra og herover til. Og så, når man var færdig her, så rykkede man det en gang, og hele vejen deroppe af. Det tog 3/4 år. Bare flytte stilladsen. Ja. Og så lige kan præcis, når man er i så stort et væltet kirkerum her, så hvis I tænker på de katedraler, I har været i, der har væltede lofter, de har altid sideskibe. Og sideskibene er en stabiliserende funktion til hovedskibet. For det er sådan en gang mursten deroppe, der er mange tons. Og det pres, det vælt giver på de søjler her, gør, at de kollapser simpelthen, hvis de ikke støttes af sideskibene. Så det er derfor, hvis I tænker på de katedraler, I har set, så er det altså... Det var klokken. Nu er klokken 15:15. Ja, og hvis ikke vi har sideskibene som en stabiliserende funktion, så har vi altså et kollaps. Og det er man simpelthen erfaret sig frem til. Og det er derfor, I ser katedralerne sådan lidt over samme list. Når der er så højt til loftet, har I ikke bare søjlerne og en ydermur der, fordi så vil det glide. Så det var sådan en meget kort version. Og så skal vi op på loftet, og da vi skulle til at lave det der om igen, så tænker man, jamen hvornår skal man starte? Man vidste allerede i 1971, da taget havde været færdigt 1 år, at der var et eller andet kemi, der kørte derop. Og det kemi var blevet, blåstemplet af 2 teknologiske institutter, at det var godt nok i forhold til en kobbertagbelægning. Men det var det så ikke, da man kom til det. Og grunden til, at man smurte det med kemi, det var, at man ville smøre det med brandhæmmende, så skulle kirken brænde igen, så brændte undertagsbrædderne ikke med. Og så stod kirken der stadigvæk, troede man. Men der var altså virkelig kemi. For 15 år siden havde jeg været mange gange oppe i Margrethe-spiret, og pludselig en dag, da jeg kom ned, så kløede min tunge, og læberne begyndte at klø. Så sagde jeg, nu vil jeg altså gerne have undersøgt det her. Det fik vi så, og så viste det sig, at det, de har smurt med, er arsen og krom. Og arsen er jo det samme som arsenik. Og det skal man jo ikke spøge med. Og så blev der fuldkommen totalt lukket om. Man kunne gå ind i heldragt og med et åndedrætsværn, der kunne man være der i kvarter. Skulle man være der i længere tid, så skulle man iltmasse på ryggen, og så skulle man trække vejret igennem det. Og sådan var det, indtil kirken var lavet i orden. Så det var egentlig en ret alvorlig sag. Og vi begyndte så at undersøge, om giften sådan havde bredt sig, så opdagede vi faktisk, at nede i, vi har sådan nogle trammer i bunden, hvor varmen sidder her, der var nogle nullermænd dernede, og de havde arsen. Det var dog sørens. Fordi når man åbner sådan, når vi kommer op, så prøver at åbne sådan et hul der sidder en prop i, og der vil man jo mærke, at luften den kommer op. Men når kobbertaget, hvis det er 30 grader udenfor, eller 32 grader, eller højere endnu, så kan der godt blive 50 grader på loftet på grund af pladerne, de her kobberplader. Så varmer de ned. Det vil sige, når vi hiver proppen af,
og luften kommer op herfra, så er det fordi, der er varmere hernede, så går luften den vej. Men så er den gået den modsatte vej, når det blev over temperaturen hernede. Så pressede den simpelthen luft hernede. Og vi var ved at få et chok. Jeg tænkte, jeg er ved at forgive menigheden og de ansatte. Og hvad nu? Jeg ser på renset det op, og der er så forsejlede vi alle hullerne. Og der var sandfuger imellem klinkerne op på galleriet. Og der fik vi også krattet alle hullermændene op. Der var endnu mere. Men vi fik så undersøgt et par af de ansatte, som kommer mest her på lofterne og så videre. Der var ikke noget med dem. Men så vi tog det helt roligt. Og så var det bare med at få skiftet det her tag ud, da vi fik at vide, at det var så giftigt. Fordi når folk har været deroppe, så har de jo rørt på tømmer og slækket på hænderne. Der var godt nogen, der var fået rødt knæk på hovedet. Så det var ikke sådan bare lige, det var egentlig mere alvorligt end troet. Så det er altså årsagen til, at vi så kom i gang, at der skete noget andet særligt, og taget var også begyndt at blive udtænkt, det begyndte at drøbe. Vi mærkede op med kridt, hver gang det havde regnet. Når regnen kom ind, og plamagerne blev mere og mere større og større. Der kom også det her regn, det vaskede så lidt af det her kemi. Når det kom ind igennem taget og ned over brædderne, der ligger, ja, så var der kemi i de her dryp. Og de nåede faktisk 5 cm ned i vælterne. Og vælterne er lige så tykke som en mursten er lang. Vi borer så i det mest angrebne steder på vælterne, der borede vi ned. Så 5 cm var der gift ned, sådan i små plamager. Og det vil sige, at vi kunne få forgiftet hele kirken. Og det var bare mere at komme i gang. Men det var egentlig rettet for. Det var godt, vi gik i gang med det. Men det var altså det her, der udløste. Det er mærkeligt. Hvornår går man i gang, når man ved, at man har et lille problem, som man ikke ved er stort. Sådan. Men det er sådan baggrunden for det. Nu gør vi så det, at vi stille og roligt går på galleriet, så nyder vi de hovedskibe her. Og nu kan I se, nu er aftensolen, den er så småt ved at gå i vest. Og kan I forestille jer, nu vandrer den her, I kan se på stolbladerne. Det kan være, når den kommer ned, at det så lyser på alter, og så er det simpelthen et guldalter, der lige gør sådan her. Det er fantastisk.